Jeg hedder René Christian Pedersen. Jeg er afdelingsbestyrelsesformand i Munkebo. Vi har et samarbejde med skolen lidt, og vi har samarbejde med børnehaven. Faktisk de der ligger rundt omkring, har vi lidt samarbejde med. De lærer jo vores børn at kende, og vi lærer jo dem, der passer vores børn at kende på en anderledes måde, så vi kan give hinanden lidt på begge veje i hvert fald. Der er vi jo i gang med et større samarbejde på kryds og tværs af afdelinger for at få lavet en fælles aktivitetsplanche eller ud til beboerne, hvad der sker i området, så de får et overblik over, at der er måske bankospil 3 gange om måneden, i stedet for kun 1 gang det ene sted, og der er en seniorcafé, og den måde vi forsøger at samle det hele, så alle beboerne eller de forskellige afdelinger kan få det samme tilbud mere eller mindre. Det her giver mig noget videre med, at vi snakker blandt andet om kompetencehjul, eller at hvad folk de kan af ressourcer, og hvad de kan, så man kan bruge hinanden og trække hinanden på sådan en liste der. Så det har i hvert fald givet mig noget.